hvor er jeg træt. Træt? Hvad i verden er du træt af? Du er bare med. Jeg bærer kæmpe ansvar på mine skuldre. Kæmpe ansvar? Ja. Du sidder på din rumpe hele dagen og venter på mit signal til at køre. Nej, undskyld, min herre. Du har vist fået en forkert opfattelse af din plads i vognen. Husk, jeg er den vigtigste, for jeg er vognens fører. Fører? Py, den drejer selv, når sporet slår et sving. Jeg er den, der afgør, når vi stopper og vi kører. Undskyld, det gør jeg, for det er mig, der siger ding. Så bare ikke horn. Tak, du er kun en klovn, der aldrig bliver til mere på denne vogn. Åh, skidt, der kommer altid en sporvogn og en pige til. Min rang som vognstyr, den kan du aldrig stige til. Jeg tror, jeg stiger til endnu mere. Det lyder højst interessant. Til hvad? Til passager. Jeg kører med pigen i skoven. Det lyder lige til, men det får du bare aldrig nogen pige til. Der kommer altid en pige. En sporvogn. En pige. En sporvogn. En pige til. Stolt jeg står for alles blik som galionsfiguren. Ja, og når de ser dig, ser de straks den anden vej. H.P. Sørensen står hos mig hver gang han kører turen. Men de flotte piger kommer altid om til mig. Se der, hun har fasongen. Hun bølger med balkongen. Æbæ, der stod hun op på forperrongen. Hvad så? Der kommer altid en sporvogn og en pige til. Hvis det er til dig, så må pigen sætte stige til. Han er misundelig, det lille myr. Tag nu og husk, det er mig. Der står ved vognen styr. Du styrer sporvognen rent af cirkus mie til. Vi to er færdige, og hvad skal du så blive til? Der kommer altid en sporvogn. En pige. En sporvogn. En pige. En sporvogn til. Jeg er faktisk blevet et symbol på linje 8. Det er da godt, du selv kan se, du er en smule skør. Du har snart gjort hele linjen til en anekdote. Stakkel, man kan høre, du kun er født til konduktør. Jeg klarer alt med glans. Ja, måske på Sankt Hans. En mand som jeg kan altid få en chance. Der kommer altid en sporvogn og en pige til. Men ingen af delene skal man lade sig vige til. Næh, begge dele bliver træt af dig. Ah, hvis jeg vil, så er det blot et ord. Og det bliver nej. Siger Eva nej, springer Dagny og Sofie til. Så kører vognen ekspres af himmerige til. Der kommer altid en pige. En sporvogn. En pige. En sporvogn. En pige. Til.